2015 blev Middelgrundsfortet ud for København sat til salg. En gruppe spejdere fik en idé. De ville købe øen til unge spejdere. Den idé kunne Nordea-fonden og A.P. Møller-fonden godt lide. De betalte for øen, men med det krav, at det skulle være en ø for hele Danmarks ungdom. Ikke kun for spejdere. Straks rykkede en stor gruppe unge frivillige ind på øen. De begyndte at rydde buske væk, renovere fortets gange og ordne kajen. Faktisk brugte de fra 2015 til åbningen i 2019 mere end 65.000 frivillige timer på at renovere øen. Og alt imens der blev arbejdet på den fysiske ø, så arbejdede en gruppe frivillige på at skabe fundamentet for Ungdomsøen. Danmarks unge havde fået en ø. Men hvad skulle der foregå på den? 6 frivillige satte sig for at finde frem til Ungdomsøens vision sammen med de danske unge. Først blev 100 unge inviteret ud på øen for at dele deres drømme for, hvad deres nye ø skulle være for et sted. Unge på Spejdercenter Holmen i København blev stillet samme spørgsmål. Hvad skal vi med den her ø? Unge på Folkemødet blev spurgt, hvad vil I bruge en ø til? Unge på Roskilde Festival fik også spørgsmålet. Hvad skal vi gøre med den ø, vi har fået til alle unge i Danmark? På den måde fik flere hundrede unge deres stemme hørt. Der tegnede sig et mønster i de temaer, der var vigtige. Resultatet af de unges input blev til Ungdomsøens vision og vores 5 dogmer. Hver dag guider dogmerne, ungefællesskabet, sekretariatet og bestyrelsen i retning mod visionen. Dogmerne er: ung for ung, ægte åbent, forstyrrelse, doing above learning, ø til land. Sådan var flere hundrede unge med til at lægge grundstenene i det, der i dag er visionerne for Danmarks nye ungdomsø.